Ja, god eftermiddag, og velkommen til Cheeseman Like a Boss. Jeg er svært Kasper Lemke, så skal vi finde igennem det her meget spændende arrangement. Chilismænd. Og jeg har også mine to modige gæster med mig i dag. Emil Varmdal og Søren Bæk. Og vi har vores trofaste kameramand, Morten Bæk, som filmer lige nu. Og først vil jeg lige spørge her, Søren, hvad har du forventet til det her? Stærkt. Du skal smage en stærk chili, er det noget, du har prøvet før? Nej, slet ikke. Det skal nok blive interessant. Og Emil, er du ny der, eller er det sådan, du har prøvet før? Nej, jeg har ikke prøvet det før, men jeg glæder mig. Jeg har da ikke prøvet det før. Det er da fucked. Vi glæder os alle sammen. Yeah. Nå, vi starter med at skære først i dag, mig og Sørens. Ja. Og så Emils. Ja, det er fint. Lad os gå. Det er for den lille. Fuck, min ferie, de spurgte det Ja. Ja. Er vi klar? Hey, vi skal lige have en udfordring. Ja, vi skal finde ud af, hvad skal man? Altså, jeg foreslår en af os ruller os i græsset. FIFA. Tag, du skal spille med mig i FIFA. Ja. Okay, det er aftalen her. Hvis vi kan klare det. Ja. Det vil sige, Så, let the chili alarms begin. velbekomme. Fuck, fedt spillet. Der er mælk. Jeg vil sige, det er virkelig, man får smagt den godt ind i munden. Den godt ind. Hvad ved, homies? Fuck! Skal vi lige åbne den her, så vi er klar? Fuck! Der er sådan ikke der. Koldt som is. Ja, isolin. Husk, vi fik også de to stærkeste. Hvor er det stærkt? Og man så, kan du se tårne i min øjne? Ja, det kan man. Åh, mænd! Er det sjovt at se? Jeg får min hævn! Er det varmt? Tak af. Hvad? Vil du takke af? Nej. Jeg tror ikke, man skulle Der er også endnu fedt der. Er det ikke? Der er meget fedt der. Jeg prøver lige her. Kasper, du tror jeg ikke. Det slapper aldrig. Jeg er glad for, at jeg ikke tog en stærk. Det er snart bundet den. Så snart ikke mere til dig, Emil. Hvad? Så snart ikke mere til dig. Nej, det er fint nok.